dag skal vi jo lære om træers fornøjelige store kræfter. De kan holde til mange ton, og det skal jeg til at afprøve. Ja. Jeg vil nu gå op på dette træ, helt derop, og den kan holde til mig. Ja, helt vejen hjem. Nu skal jeg bare se. Og hold balancen. Ja. Men det er 3 hold nummer 8 i det der. Så nu skal jeg lige ned. Jeg vender lige op. Ud. I love vodka. I love vodka. I love vodka. I love it. Og denne gang siger vi farvel til modige mig og mit drikkeben og for satan.